mig betyder musik everything. Ja, det betyder ret meget, at man vil ikke rigtig kunne leve uden musik. Ej, it's a part Så of det the er bare life. verden rigtig kedelig. Sådan rigtig kedelig. Musik er liv. Så det er bare sådan helt stille. Ja. Ja, næsten. Jeg er bare sådan en dreng, der elsker at synge, og elsker at danse, og en dag elsker at selv synge. Altså sådan, ligesom, prøv at forestille dig, at du var i en kor, og det var første gang, du skulle synge helt alene. Det kunne være det. Jeg tror nok, du ville blive rigtig stolt, hvis du gjorde det. Sådan har jeg det, når jeg skal synge. Jeg bliver rigtig stolt af mig selv, efter jeg er færdig med sangen. Jeg synes, det er fedt, at det er musik, der er fokus, og ikke, at vi ikke hele tiden snakker om at være syg og have diagnoser hele tiden. Jeg synes, det er fedt, at musikken også skal give noget fællesskab i det, og ikke hele tiden det der med, at vi er på hospitalet eller inde og få diagnostiseret og det ene og det andet. Det synes jeg er fedt. Og så får jeg også det til at gå i bad. Jeg ikke har så mange sådan, venner i skolen og sådan noget, så det er ret fedt at være sådan en del af fællesskab nogle gange. Og hvordan er det så, så vi må godt spørge dig, hvis det var, vi holder det igen, om du vil med. Vil du så sige ja? Ja, meget. Jeg vil sige ja. 1000 gange. Jeg synes, musikken det er både et pauserum, men det er også et sted, hvor vi sådan også, alle os unge mennesker, der er her i dag med forskellige sygdomme, kan ligesom kommunikere gennem det her musik, vi har lavet, Snow-Nick musik. Jeg hedder Ingrid. Det er rigtig fedt. Jeg er med i unik musik. Og tilbage igen! Kom! Det er mange af os har på hver vores egen musiksmag og det. Så er vi alle sammen, kan godt lide musik for at komme det væk. Nu er han og Brøndby-fan, han går lide hans musik. Malte han er Biskop-fan, han kan lide hans musik. Jeg er ikke fan af nogen, så jeg kan lide min musik. Ja, og unik musik er med til ligesom, at vi alle sammen har en ting at være fælles om. Og noget vi ligesom synes er sjovt og brænder for og er gode til. Ja. Altså, Jeg sætter musik på for at være ekstra glad. Helt op til hovedet. Det, der gjorde mig allermest stolt, det var, at jeg var med i sangen, og jeg blev rørt af mig selv. Altså, da jeg kom ned, efter vi havde lavet det musik med alle de andre, da jeg satte mig ned, jeg var ved at få tårer i øjnene. Stå ryggen til. Har der været noget i dag, du har været sådan rigtig stolt over? Ja. Det er her til sidst, altså. Kan du fortælle, hvad der skete til sidst? Deroppe, hvor jeg stod sådan en halvscene-agtig og en rap. Jeg håber, at andre, der vil med sig til unik musik, vil opleve det der med, at det er faktisk okay at møde nye mennesker, og måske ikke altid være i sin egen lille forening med sin egne sygdom eller handicap, men man også kan mødes med forskelligheder, og så stadig være nemlig enige om noget og have noget til sammen.
Fantastisk. Husk, press like and subscribe, hvor vi ses næste gang. Cheers!